Halløj, halløj. Og glædelig jul til jer alle sammen. Skal jeg lige finde jer herovre på den anden? Vi er lidt tidligt på den i aften, så det går nok. Så her er vi. Og velkommen Så til. her er vi. Og velkommen til. Så fik jeg også slukket for lyden. God aften, god aften. Derhjemme i stuerne. Og glædelig jul og alt det der. Jeg sidder og hygger mig her med sådan en jordbær sprut soda vand ting. Den smager dejlig, vil jeg sige. Det kan anbefales. Og så tænkte jeg, så kunne vi da godt hygge os lidt. Hej, hej, Susanne og Ejner. Så jeg tænkte, vi kunne lave det her tak her, som jeg lavede den anden dag. Nu er det ved at være på tide. Nu må jeg så til skam meddele, at jeg har ikke købt den eneste julegave i år, så jeg har faktisk ikke brug for et gavetak. Men sådan er det lidt. Så. Men nu lader vi det ikke. Bare sådan for sjov skyld. Det er faktisk et design, der er tyvstjålet. Jeg så det inde på en Facebook-gruppe, en der havde lavet et stort flot kort med det her design, noget lignende. Og jeg synes simpelthen, det var så vildt flot, så tænkte jeg, det må jeg prøve at lave. Så det er vist stjålet derfra, sådan lidt, med lidt ændringer på. Nu har vi bare brugt det, jeg har. Så vi må lige vente på, at der kommer nogle, vi får de sidste med os. Skal se her, vi kunne godt komme lidt glimmer på i dagens anledning. Vi må hellere finde noget glimmer til. Ja, den er rigtig sød, faktisk. Og den kan næsten laves uden juleting. Man kan bruge en stofsløjfe heroppe, hvis det er sådan, man ikke har den her deje her til at lave sløjfer med. Eller en anden deje til at lave sløjfer med. Jeg ved, der er mange, der har lavet de der sløjfe deje. Så det kan man sagtens bruge. Hej hej. God aften, Dagny. Hvor er det hyggeligt, at I alle sammen har tid til at sidde her og hygge jer. Vi burde have en småkage og en kop kaffe og sådan lidt af hvert. Det har jeg desværre ikke. Jeg har kun noget sprut, så hvis jeg vrøvler, så er det fordi, at jeg har drukket en halv sodavand. Så sådan er det. Jeg tror, vi er med her alle sammen. Vi er op på 30. Det er helt vildt mange. God aften, god aften og god kveld til Sverige. Ja. Hej Sabine. Og Gitte og Lone og Ejnu og Jette og Jette og Susanne og Liselotte. Der går nok mange allerede. 29. Det er flot. Det er lille juleaften. I morgen skal I blive fri for mig, tænker jeg. Ikke at jeg skal have noget særligt i morgen, men lidt god mad, tænker jeg. Det skal vi have lavet. Og jeg har også fået nogle julegaver, som jeg skal pakke op i morgen. Det er jo fantastisk. Så det er altid noget. Nå, det er meget simpelt at lave det her kort. Nu har jeg jo næsten pakket alle mine juleting frem sammen, så. Men da jeg så lavede det her kort, så blev jeg lige inspireret til også at lave den her lille æsken, havde jeg lavet. Fordi at faktisk var det meningen, at den her æske, den også skulle være en af projekterne her op til jul. Michelle havde spurgt, om vi ikke kunne lave en lille æske, sådan en tændstikæske-agtig. Så det har jeg lavet, men den er ikke lige. Det er sådan et pilfinger noget. Jeg ved ikke, hvor god jeg er til at lave det på film. Men det er sådan en lille æske her med lidt pynt i. Sådan en tændstikæske. Den er faktisk ikke så nem at lave. Til gengæld så er den voldsomt stabil, når man laver den. Man skal bruge meget papir. Risengrød. Manden han er ved at koge risengrød nu i køkkenet, kan jeg høre.
Jeg er ikke så glad for risalamande, så det må han selv lave, hvis han vil have det. Så sådan er det. Og så skal jeg vist ud og prøve at køre i hans nye bil i morgen. Det bliver helt vildt spændende. Det glæder mig til. Helt spritny, lille sådan en elbil. Så sådan er det. Ja, det er en sød under, det er en sød æske, den her. Det er det virkelig. Jeg ved ikke helt, hvad man bruger sådan en æske til. Ja, man kan jo bruge den til pynt, men ellers så ved jeg ikke lige, hvad man skal bruge den til. Og så har jeg taget et af juletræerne og farvet det og lavet den lille. Det her, det går nok sådan en blonde en, men jeg tænkte, den kunne godt ligne en lille hæk eller en lille stakit. Så. Men jeg ved ikke, hvad man bruger. Jeg er en helt ny bil. Jeg er en, det er nemlig en julegave, Dagny. Det er også den eneste, vi får i år. Så har jeg arvet. Det går nedad her i huset. Så har jeg fået den anden. Så min gamle skal skrottes nu her. Så det bliver dejligt. Men jeg tror, jeg skal ud og køre i den lille nye i morgen. Så sådan bliver det. En pakkelejsgave. Ja. Det kunne man gøre. Jeg ved ikke helt, hvad man skal bruge den til, men den er meget sød, ikke? Pynt. Ja, det er rigtigt, Sabine. Det kan være, at det er lige noget sådan til at pynte med. Ja. Jeg skal prøve at vise jer, hvordan man laver æsken. Så kan I selv prøve at pynte. Det er faktisk lidt noget bøvl at lave sådan en tændstik æske. Hvis den skal være helt rigtig. Man bruger meget karton til sådan en æske. Nå, men det var det her lille kort, vi skal lave. Hej Eva. Går det godt med dig? Er du ved at være frisk igen? Det håber jeg, du er. Nu har jeg fundet det frem, jeg sådan ville bruge til det her. Jeg har jo det her stempelsæt. Der har jeg jo brugt den her rigtig meget, så nu skal vi bruge den her over. Det her stempelsæt, det bliver faktisk liggende fremme. Så. Fordi jeg tænker, at det der, det, der står Christmas her, det er det ene sted, der står Christmas. Man kan godt bruge resten af det her stempel. Og så bare lige lave det lidt utydeligt deroppe, hvor der står Christmas, tænker jeg. Og noderne kan man altid bruge. Jeg har faktisk ikke et stempel med noder, så jeg tænkte mig, at det her, det skal ikke pakkes ned sammen med juletingene. Er du ikke frisk endnu, Eva? Ej, hvor træls. Så har jeg nogen her, som bliver lagt væk. Den her bliver lagt væk. Den her bliver ikke lagt væk. Den bruger jeg hele året. Men den her, den bliver lagt væk nu her lige om lidt. Så. Men sløjferne her bruger jeg hele tiden. Og så har jeg den her, hvor der er nogle ord i. Der findes der også en med juleord i. Den har jeg ikke. Jeg har kun den her. Der står der wishes her, så det er den, jeg har brugt her. Men jeg har fundet sådan nogle bitte små dice her, hvor der står god jul. De er fra Kabox, fra dengang Kabox eksisterede. Eller de eksisterer vel endnu i Norge. Den tag, jeg har brugt i dag, den er også fra Kabox i Norge, men man kan bruge hvilken som helst tag, men den her, den var sådan rigtig fed og sådan bred, og så med en lille syning på. Den er også fra min designtid hos Kabox i Norge. Og så har jeg den her, den er fra Hobbygross. Det var en af de første, som blev lavet herhjemme. Jeg tror, det var sidste år eller forrige år. Det var nogle af de første, Annette lavede, mener jeg. Den vil jeg bruge til at lave kransen med herinde. Der har man Tim Holst også lavet en, hvor der er et juletræ i og sådan noget der. Ah, men det er da forfærdeligt, Eva. Var det synd for dig? Jeg har også gemt de fleste af mine ting væk. Jeg har kun lige det her liggende fremme. Og film nummer 24, der har jeg lavet det færdigt, der skal laves. Og så det, jeg laver på filmen, det bliver ikke jule.
Jeg skal give jer en sneak peek lidt senere her. I den her, der vil jeg bruge de to dimser her. Så dem finder jeg lige frem. Skal I se her, der er den der, og her er den anden. Man kunne også bruge grøngrenen her, hvis man ville det. Og man kan også bruge den her sløjf, hvis man ikke har den anden sløjf. Det er lidt lige meget. I kan se her på den her, der er det den der sløjf, jeg har brugt. Så sådan bliver det. Så skal vi bruge noget. I den her, der bruger jeg den, den mindste af de her. Det vil sige den der. Og så den mindste af dem her. Sådan. Og så skal jeg lige passe på de der. Der var den anden til den store sløjf. Hej Kate. Så skal vi bruge noget karton. Jeg har taget et stykke akvarelkarton. Det er den der 200 grams. Og så har jeg taget et stykke hvidt karton til bagsiden. Og så har jeg noget guld til, til kransen. Og til den her god jul. Og så har jeg fundet noget papir. Jeg har noget papir i den her. Der skal jeg have fat i et stykke af den grønne herinde. Til at lave nogle af de her i. Ja. Der tager jeg lige et stykke af den. Det bliver sådan lidt nogle dusede farver, det her. Og så skal jeg finde et stykke af den røde. Den røde er her. I kan se her. Der er den røde. Den kan vi tage ud i det hele her. Der er også et lille stykke tilbage af den her. Det er den, der passer til, jeg tror det er den, der hedder Aged Mahogany, i den her røde her. Ja, ja. Så må du have det hele pakket ud igen, Dagny, og så have lavet en ny. Nå, men lad os lave tagget først. Nu tager jeg lige alt det her væk, så laver vi baggrunden først. Jeg skal se, om jeg kan få alt det her herover på. Sådan. Lægger jeg lige det væk. Og så laver jeg baggrunden først. Jeg bruger den farve, jeg har bestemt mig for, at vi skal have den, der hedder Pumice Stone. Om I har den, nu bruger vi en oxide, men man kan også bruge den almindelige. Den her, det er bare den almindelige, jeg har brugt, men nu bruger vi en oxide her. Tænker vi. Bare i dag, så vi kan få brugt lidt af de forskellige. Og så tager jeg lige min nu tager jeg min Big Shot, og nu skal jeg lade være med at røve, som jeg gjorde i den anden film, jeg har lavet den anden dag. Der kaldte jeg den her for en cuddlebug. Det er det jo bestemt ikke. Det er en Big Shot. Og jeg tager lige mit ark her, og så skærer jeg på akvarellen, skærer jeg tagget ud her. Sådan. Og så er det fint med det. Så. Væk med den. Og så har jeg mit tag her. Sådan. Har I set mit fine nye bord? Jeg er så glad for den her flotte farve her, synes jeg. Det er meget lyst i forhold til det gamle. Så det er rigtig lækkert. Så. Sådan er det. Må lige tage den lampe der væk. Det var da træls at have den der midt i det hele. Så tager jeg og tager min Pumice Stone her, og så lægger jeg lige lidt her på. Og så tager jeg mit vand og kommer på her og farver mit tag Pumice Stone her. Sådan. Jeg skal nok have nogle gange, tænker jeg, for den er meget lys, den her grå, jeg har valgt. Så vi må lige
give den lidt her. Det kan godt være, at vi skal have en anden farve med ind over her. Så det ikke bliver helt så kedeligt. Jeg tager lige den, der hedder Fried Burlap med os. God aften, Kirsten og Charlotte. Og velkommen til og glædelig jul til alle jer, der er kommet lidt senere. Fordi det bliver da lidt kedeligt, det, der, det kan da se. Så tager vi lidt af den anden, der hedder Fried Burlap her. Der. Den er ikke helt så kedelig. Det kan man allerede se nu. Så skal vi så også passe på, at det ikke bliver alt for mørkt. Ja. Så. Det lysner altid lidt, det her oxidfarve, fordi når man kommer vand på, så oxiderer det jo. Så bliver det lidt lysere, end det man forestiller sig. Så det får altid sådan lidt en kedelig farve, når man lige sådan forstøver det lidt. Så kan man sådan få det lysere. Se, jeg mangler lidt hernede i hjørnet. Sådan. Finder jeg lige en vådserviet her. Og tørrer mit bord af med her. Sådan. Ja. Sådan. Og så tørrer vi det. Den her tak, jeg har lavet i forvejen, der har jeg brugt pumice stone her i den almindelige. Sådan der. Det giver en lidt klarere farve i den der pumice stone på den der. Så der skal man sådan ligesom være lidt ops på det. Sådan. Så tager jeg min blending tool her, og så de steder, hvor jeg ikke har ramt her. Er der genskin der, hvor jeg har lagt tagget? Sådan. Så giver jeg det lige sådan lidt rundt i kanten her. Sådan. Men det er den, der hedder pumice stone, jeg har brugt til den her nede. Så det er også fint, det der. Så finder jeg mit stempel frem. Og som sagt, så er det den her, der hedder Music and Advert CMS 358. Som jeg nok tror er en juleting, men nu har jeg bestemt mig for, at det ikke er en juleting. Og så lægger jeg den her. Og så bruger jeg, tager så min archival grå her. Og bruger til det. Jeg lægger bare mit stempel her på. Det ligger jo rigtig godt fast her på min glasplade. Så lægger jeg det bare på her, og så tager jeg mit stempel her, eller min tag, og så lægger jeg det på sådan der, og så kan jeg tage min klud og stemple på den måde her. Det er altid en god måde at stemple på sine baggrundsstempler på. Og så er vi så heldige, at den her ligger jo helt fast her på. Så det er altid en praktisk ting. Sådan. Så. Er den færdig? Sådan. Så er selve baggrunden jo ligesom færdig til tagget. Den her bliver lidt varmere i farven, eller knap så gennemsigtig som den anden er. Fordi det her, der brugte vi også oxidblæk. Ja? Og på den her over, der har jeg brugt almindelig ink, så bliver den lidt mere transparent, så den er ikke helt så dækkende, som den er herovre. Det er jo alt efter, hvad man godt kan lide, vil jeg sige. Jeg synes, det er lidt hip som hop. Så skal vi have lavet vores pynt herinde i.
kan jeg lige sætte dem her væk. Nu når jeg er her allerede, så kan jeg lige så godt sætte dem på plads. Sådan her. Jeg skal ikke bruge dem mere. Jeg skal bruge min skæremaskine igen. Så jeg finder lige min Big Shot igen her. Og så finder jeg noget af det her nede. Jeg tager lige min den her først, og så skærer jeg min sløjfe. Sådan der. Og jeg skal lige finde den der, der hører til sløjfen. Den var her. Den kan vi skære herop. Sådan. Så vender jeg det lidt på skrå, så det ikke kommer lige på. Og så kører den igennem. Sådan der. Sådan. Så det er fint. Sådan, ikke? Jeg lader det lige sidde der i lidt. Så træder jeg min rest her af den her, så kan jeg lige køre den blomst igennem her. Så jeg også kan få brugt min rest. Sådan er det. Jeg er jo lidt nære i. Specielt ved det her papir. Det er dyrt papir, det her. Så der er jeg sådan lidt nære i, hvad det angår. Vil jeg sige. Jeg finder lige mine prikker her. Nå, skal vi have det store spørgsmål? Hvad skal I her spise i morgen? Vi skal have flæskesteg her hos os. Jeg kan godt lige skære en mere hernede. Sådan der. Vi har kun to til morgen til spisning, så vi skal ikke have så meget. Vi skal ikke have så frygtelig meget. Jeg plejer faktisk også både at lave and og flæskesteg, men det har vi bestemt os til, det skal vi ikke. Sådan der. Så tager jeg den grønne her. Og tager mit lille blad. Jeg tror, det her det er sådan et olivenblad af en eller anden art. Men den er faktisk meget sød. Så. Her Charlotte, det dufter dejligt, ikke? Ja. Ej, men dog, hvor mange skal I være til alt det der? Pindekød. Det må du fortælle, hvad det er for noget, Birgit. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er norsk, ved jeg selvfølgelig. Men det er noget med lam, ikke? Jeg skærer lige fire af dem her. Det er lammekød, ja. Det tænkte jeg nemlig nok. Ja. Der er også mange, der spiser skinke, ikke? Jeg ved, at i Sverige og i Finland, der spiser de skinke. Ja. Juleskinke. Ja, vi skal også have... Jeg har også købt asparskartofler. Jeg kan så godt lide asparskartofler til flæskestegen i morgen. Ja. Så. Sådan. Nå ja, det er det der med de her trukket det tilbage, det så jeg godt. At der er nogen, der har fået noget andet bryst, som de havde trukket tilbage. Ja, man skal have chips til. Kartoffelchips, det skal man. Og de skal være lun. Ja, men I bliver helt sultne at sidde her. Sådan her. Så. Ja, det er nok med det. Så tager jeg lige den her ring her. Og laver to af dem. Jeg ved ikke, kan den være der på? Det tror jeg ikke, den kan. Vi laver lige to af de her ringe. Der ved jeg, at Tim Holst, han har også lavet et stempelsæt, eller et dejsæt, hvor der er en ring og et juletræ og lidt forskelligt i. Nej, ingen jul uden kartoffelchips.
Jeg kan huske, min mor hun varmede dem altid. Det smager vildt godt at varme dem. Det skal jeg lige huske, eller hilse at sige. Så det kan være, at vi skal prøve det i morgen at varme dem. Varmer du den, mos? Det gør man. Ja. Sådan. Så er den også klart. Nu skal jeg så prøve at lave de der god jul. Det gør jeg også lige på den her. Som sagt, så er det sådan nogle bitte små nogen fra Kaboks. Men jeg tænkte, så kunne de godt stå hernede under noget. Uden det skete noget. Og så har jeg også lejlighed til at vise jer den der klistermærke dims der. Okay, Sabine. Skinken. Og kødboller. Og pølse. Brunkål, det er så godt. Det lyder vildt godt, Sabine. Jeg tror, jeg skal til Sverige og holde jul en gang. Skal de ligge på duen? Ja, det er nogle sjove traditioner, man har her til jul. Det er helt fantastisk. Jeg mangler lige at lave noget. Nu kan jeg lige så godt lige lave det sidste, men inden jeg tager den her væk. Jeg skal lige have lavet bagsiden til taggen. Der er der et stykke her. Jeg tager lige og laver en bagside til den tag. Det var lidt for stort det her. Det er rigtig hyggeligt. Jeg kan så godt lide skinke og grønkål. Det er også godt. Jeg kan nu godt lide sådan noget vintermad, men sådan er det jo så forskelligt. Maden er en stor del af det her til jul. Det er sådan set lige meget med gaverne, bare vi får noget godt at spise. Ja. Det lyder hyggeligt, Sabine. Hvor bor du hen, Sabine? Så har jeg den her. Sådan. Jeg skænker grønkål. Ja. Grønlangkål. Ja. Jamen, jeg kan også godt lide sådan noget grønlangkål. Det synes jeg også er dejligt. Så kan vi lige have den anden her også. Man bliver helt sulten af at sidde her. Okay. Og så er det går, så er det okay. Jeg har venner i show. Og så har jeg venner i Uddevalla. Som jeg besøger en gang imellem. Sådan det. Så tager jeg sløjfen her. Og så tager jeg lige min... Jeg har den her med kugle på den ene side. Fordi den her kan man jo emboss. Jeg gider så ikke at finde alt det der embossingudstyr frem. Så jeg gør lige sådan her med min kugle. Så er jeg fri for at finde min embossing måtte og alt det der frem. Når det er sådan noget simpelt noget. Ja, sønderjysk hvidkål, det er altså også godt. Eller hvidkål i det hele taget. Men det skal man have sammen med frikadeller. Det fik vi hjemme. Der skal man have stuet hvidkål med frikadeller. Det er også godt. Så. Sådan. Så har jeg min sløjf her. Og jeg skal lige have den der lille dims her lavet også. Den får også lige sådan her. Så. Det var to af her. Og den der skal vi ikke bruge mere. Og så skal vi lige have den der. Det er ikke godt, at den snakker om mad, vil jeg sige. Vi bliver helt sultne af det her. Skål.
Ja, stuet hvidkål, ikke? Og så sammen med kødboller eller frikadeller. Åh, det er godt. Ja. Nå, men jeg har mine to gode jul her også. Dem skal vi også lige have. Sådan. Ej, det federe ikke, så længe vi kun snakker. Jeg gider, at det er lige meget, om det er federe, altså. Det er kun, ikke? Det er ikke det, vi spiser til jul, det federe. Det er det, vi spiser mellem jul og nyt, eller nytår og jul. Ikke mellem jul og nytår. Er det ikke sådan, de siger? Så har jeg to bitte små god jul her. Og det er sådan noget bitte noget. Det er jo ikke lige noget for mig, sådan noget lille noget her, men sådan er det lidt. Nå. Nu må vi prøve at have det her sat lidt sammen her. Så skal vi bruge noget lim. Og til dem her skal jeg lige have kommet lidt sne på. Og så tænkte jeg, at måske vi også kunne komme lidt glimmer på i dag, nu i dagens anledning. Når det nu er jul. Jeg skal lige finde et stykke papir her til det glimmer. Sådan. Jeg tager lige min texture paste opak mat her. Bruger jeg. Eller dem der har alt muligt andet pasta. Det kan I gøre som I vil. Så tager jeg lige en lille smule. Jeg har en våd serviet liggende her i, så det ikke tørrer ud. Og det er altså en rigtig rigtig god taktik. I kan se nu har jeg snart brugt en hel bøt af det. Og det er på ingen måde tørt. Så lægger jeg lige lidt sne på min gren her. Jeg så også, at der var nogen, der havde fået sne. Altså jeg vil sige, her hos os, der har vi ingen sne fået. Jo, det har sneet, men det bliver ikke liggende. Så det er der ikke så meget ved. Sådan. Så. Og så tager jeg lige de røde bær her også. Ej, var du heldig, Kate. Altså, her er intet som helst. Det er bare vådt. Og haven er en stor mudderpøl, vil jeg sige. Det er rigtig, rigtig trist. Hov, jeg skal lige have den der i. Det er vigtigt, at man lige husker at komme den her i. Og så skift den ud en gang imellem, når den bliver tør. Så tager jeg lige mit glimmer her. Det er, nu skal jeg vise jer, det er den, der hedder Stickles, altså Distress Stickles glitter ting. Man kan bruge, hvad man vil. Men den hedder Clear Rock Candy. Det er sådan noget Tim Holtz glitter. Nu kommer jeg en ordentlig bunke på her, så samler jeg det ind igen. Så tager jeg lige min pincet her. Og så tager jeg det af. Så bliver der lidt glimmer her på vores blade. Lige der hvor sneen den er, der sætter der en lille smule glimmer fast. Ikke at der er så meget, men lidt har også ret. Det gør ikke mig noget, at der ikke er alt for meget på. Sådan. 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 Det ser nu fint ud, det der. Det er sådan, de kan glemme det lidt. Sådan. Og så tager jeg og lægger det tilbage i bøtten her igen. Så. Så er det godt med det.
Var der rensdyr derinde? Ej, hvor sjovt. Så. Så skal vi have ordnet vores sløjfe her. Jeg tager lige og finder noget. Skal vi se her. Vintage photo her. Lige giver den lidt i kanten. Eller den vi bruger. Det er den vi bruger. Hej Anne. Jeg vil altid gerne med live. Det er altid hyggeligt. Men på et eller andet tidspunkt, så bliver I vel træt af mig. Jeg kan ikke sidde her hver aften og lege. Vel, så bliver I vel lidt træt af mig på et tidspunkt. Nu tager jeg så lige og tager min bone folder. Jeg har den her bløde bone folder. Og så bøjer jeg rundt om her. Har man ikke en blød bone folder, så kan man bruge en kuglepen eller et eller andet rundt. Og lige bøje, sådan at den her ser sådan der ud. Kan I se det? Og jeg gør det samme herovre på den anden side. Har I så meget sne deroppe? Det er helt vildt. Så. Sådan. Og så skal jeg have fat i den her lille en her også. Den skal jeg have lige her klar også. Og så kan I se, at jeg har allerede fået beskidt på fingrene her. Så lige det her, så man... Det er det der sne. Så. Væk med det. Må jeg gerne få, når jeg ikke er ligeglad med sne. Jeg kan faktisk godt lide, at det er så varmt. Det gør ingenting. Sådan. Nå, skål igen. De her breezer her med jordbær, de smager altså dejligt, vil jeg hilse at sige. Dem skal vi jo have med rundt til sommer, tror jeg. Nå, men jeg tager lige min... her, og så finder jeg noget lim frem. Og giver den en klat herinde i midten af sløjfen. Hvis I kan se det. Det tror jeg godt, I kan. Så giver den en klat herinde. Og så lægger jeg de her herind. Og nu kan det godt være lidt svært. Så lægger jeg dem herind, og så tager jeg den her pincet, jeg har. Som selv kan holde. Sådan der. Sådan jeg ikke skal sidde og holde på det her i lang tid. Så kan den få lov til at holde det her for mig. Sådan. Så lader jeg lige den ligge der lidt. Sammen med den der. Så kan jeg begynde at lime det her sammen. Jeg tager lige den her. Den får også lige lidt brun i kanten rundt. Det ville jo være mærkeligt, hvis vi ikke svært at kanter. Tænker jeg, at det går aldrig. Det er jo vintage foto igen. Tak skal du have, Hanne. Det er rigtig hyggeligt. Jeg hygger mig også. Det må jeg sige. Det er rigtig hyggeligt. Og nu er det jo søndag i dag. Og jeg har snart i morgen får I et sneak peek på nummer 24. Det bliver ikke i morgen, vi laver nummer 24. Nummer 24 er lidt et større projekt. Det kommer til at køre over nogle dage her mellem jul og nytår, tænker jeg. Så, men I kan se den i morgen. Jeg skal lave en lille film i morgen. Ja, det kan godt være det der med hvid jul, det ikke er så godt, Dagny. Man kan aldrig vide. Sådan. Så kan den få lidt mere i kanten, sådan hvis man ikke har fået det sat rigtigt sammen. Det var sødt, Jacques. Jeg synes, det er helt fantastisk. Vi er 51 i dag. Det er helt vildt. Synes jeg. Det er lille juleaften. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Nu tager jeg så de to her og limer på, og dem limer jeg altså ikke vildt meget på. Jeg giver den bare lige en klat her og en klat hernede. Og så limer jeg den på, sådan cirka der. Sådan jeg måske kan prøve at have den nogenlunde midt i. Det gør ikke noget, den flagrer lidt i kanterne. Og så den anden her, den limer jeg også på, bare i to steder. Jeg tager den lige herover.
og her. Og så prøver jeg ligesom at sætte den sådan, de ikke sidder ens. Sådan der. Så bliver det fint i min verden. Sådan. Så er det en fin krans. Man kan jo lave den i julegrøn, eller i julerød, eller hvad man nu vil. Så mens den der tørre, og det der tørre, så kan vi lege med de her god jul. Hvis jeg skal finde ud, og det er her. Og så kan jeg vise jer den der stikkermaskine, vi snakkede om den anden dag. Den her Siren stikkermaskine, den er rigtig god til at lægge lim bag på sådan noget der, som er alt for lille. Jeg har vandt tallene rigtigt den her gang. På den her vender det forkert. Jeg synes bare, at tallene skal vende rigtigt. På den her, der har jeg vendt tallene rigtigt. Så det, så satser jeg på, at noderne også står rigtigt. På den anden der vendte det forkert. Det er ikke så godt. Jeg tager den her. Det er sådan en til at sætte klistermærker på med. Der sidder sådan en kassette herinde med lim. Dobbeltklæb. Og så gør man det, man smider dem her ned i den her, ligesom bakker der her. Og sørger for, at de vender nogenlunde rigtigt. Jeg tror ikke, man kan se dem her. Men jeg lægger dem sådan ned her. I kan se, når de kommer ud på den anden side, når jeg lige er færdig her. Du kan se, nu kan jeg ikke få fat i den her igen. Der var den. Og så lægger jeg også den ned, hernede i bunden. Sådan den lige griber ned i tapen hernede. Og så tager jeg den her også og lægger i. Og så skal jeg lige have mine briller af, så jeg kan være sikker på, at jeg har dem alle sammen, når de ikke kommer til at klistre oven i hinanden. Sådan. Og så tager jeg fat i den her kant herom. Og så skal jeg lige have den rettet lidt til igen. Nu skred de lige. Sådan. Nu er de meget små, dem her. Men når jeg så trækker den her igennem her på den her side, så vil I se, at så bliver de kapslet inden. Kan I se det? Sådan der. Og så er de kapslet inde her på. Så tager man med sin bonefold, alt efter hvad man nu har, og trykker det godt ned i her. Sådan man får det klistret fast her. Og det er godt lige at køre lidt rundt om den. Og ind i hullerne her, så man får limen væk fra de steder. Sådan. Og så kan jeg skille det ad, sådan her. Jeg skal se her, sådan. Jeg skal lige have styr på det, sådan, se. Så det her, det er det overskydende lim. Det tager jeg væk. Det skal vi ikke bruge. Ej, det er ikke besværligt det her, det synes jeg faktisk ikke det er. Se, så har jeg fået lavet stikker på. Så er de sådan, som de skal være. Og så kan jeg tage dem herfra. Og så har jeg fået lavet nogle klistermærker ud af dem. Så kan jeg skrive god jul hernede. Sådan. Og så er jeg fri for at komme flydende lim ud over det hele. Altså, man kan jo selv bestemme, hvad man er. Men jeg synes, den her er meget smart til mange ting. Sådan. Så har jeg god jul hernede. Og så sidder det fast dernede i bunden. Uden at jeg har lim ud over det hele. Man kan tage den her, og så kan man lige køre det sådan her, hvis man gerne vil have det sat ekstra godt fast. Så sidder det, kommer aldrig derfra igen. Vil jeg sige. Sådan er det så fint.
Så laver jeg, skal lige lave vores sløjfe færdig her. Nu er den nok lige godt fast der. Så skal jeg bruge den her. Og jeg lægger en klat her om bagpå. Og så tager jeg den her ligesom firkantede bånd og kører rundt om. Sådan. Og så lægger jeg en klat her igen. Og lukker til. Og så er min sløjfe lukket der. Sådan. Så ser den fin ud. Så kan vi lige lade den ligge og tørre lidt igen. Så kan vi sige skål igen. Så er det slut. Og så er det faktisk rigtig smukt her. Jeg klatter lige noget lim på her. En ordentlig klat. Og så finder vi de her. Nu skal jeg finde en pincet mere. Der var den. Og så lægger jeg de røde nederst faktisk. Sådan. Det kan man bestemme igen, hvordan man gerne vil det. Sådan. Så kan jeg lægge noget mere på ovenpå. Og så kan jeg tage den grønne her og lægge dem på. Det bliver faktisk fint med det sne her, synes jeg. Det kan jeg godt lide. Det er lidt... Det er lidt begejstret for. Med det der glimmer på. Ja, det bliver rigtig godt. Synes jeg. Så mangler jeg lige den sidste gren. Hej Jette. Og Solbrit. Hej Solbrit. Jeg kan godt lide den der Siren der. Jeg ved det ikke. Jeg bruger den en del. Så. Men det ved jeg ikke. Jeg kan godt lide at lave klistermærker. Så er jeg ikke så god til det der med flydende lim på små tekster. Men det er jo forskelligt, hvordan man sådan ligesom er til det. Så skal vi lige have den her lagt på også. Den får en klat her om bagpå. Og så lægger jeg den ned på. Så. Og den her gang har jeg også fået sat det nogenlunde i midten. Kan I se, det er ikke så skævt som den anden. Så det er også praktisk. Så. Er den der. Synes jeg. Så skal vi lige have lavet en... her er min crocodile. Og så tager jeg min hulle. Det her dimser. Og der har jeg endda en, der passer i farven. Det synes jeg var fantastisk. At der rent faktisk er en, der passer. Har du fået et gavekort? Ej, hvor. Ja, det kan jeg godt forstå, hun gør, Dagny. Fordi det er altså også nemt med den der. Så. Nu laver jeg så et hul her. Oppe i huldimsen. Så nogenlunde midt i. Der. Og så sætter jeg min dims i. Hulforstærker dims der. Og så får den et klem. Sådan. Så er det fint. Så har vi endnu et til og fra kort her. Har du fødselsdag, Hanne? Tillykke. Ej, hvor vældig. Tillykke med dagen. Det er jo fantastisk. Hvor er det dejligt. Skulle du have været her lidt tidligere, så kunne du have fået en fødselsdagssang. Ja, tillykke, tillykke. Så. Er vi færdige? Jeg ved ikke, jeg synes, den ser sådan lidt uskarp ud, men jeg ved ikke, den kan ikke fokusere på det her, eller hvad? Sådan, så lykkedes det. Ja, så fint det blev det her. Så.
Så er vi med igen. Men det var hyggeligt. Og glædelig jul til jer. Og i morgen skal der nok komme et sneak peek af låg 24, men der bliver altså ikke film i morgen. Ikke i morgen. Det tror jeg ikke i hvert fald. Vi kan jo bestemme os om, hvis vi når så langt. Det kan være, at I kommer til at kede jer. Og I ikke får nogen ordentlige julegaver eller noget. Så, men rigtig glædelig jul, og tak fordi I gad at kigge med. Og husk at trykke på abonnere og alt det der halløj der, hvis I ikke gør det i forvejen. Så I får at vide, hvornår der sker noget. Så, men tak for i aften. Hej hej. Ja, selv tak, Dagny, og tak fordi du hjælper med links og sådan noget. Det er rigtig lækkert. Jeg lader den lige køre lidt, mens jeg rydder op, så kan I få sagt god jul til hinanden alle sammen. Så rydder jeg lidt op imens. Den kunne ikke være der. Det bliver den lige nødt til. Og rigtig god bedring, Eva. Fordi det er da forfærdeligt. Du har været dårlig så længe.